Nej, overhovedet ikke. Jeg kan ikke mig herovre med dig der. Ja. Der er en inde på maskinen, der står bag mig. Ja. Ah, jeg er kraftedt med død, mand. Gå op nu. Det er den fugl, der hænger op over hovedet på mig, mand. Du må ikke se den der. Har det nej ikke mistet noget liv? Nej. Nice. Kræftet ikke forstår den her bøde, mand. Det var en af de der fugle der. Jeg kunne ikke høre den, mand. Hvor det er det der split, hvad er det her, larm. Jeg kunne først se den, da jeg kom op og stod. Ooh, we are gonna break your fucking record, you scrub. Hvad siger du? Ja, det er helt sikkert. Plus 60 med 1 oveni. Ja, det kan vi ikke. Der kommer 1 på 31 oveni. 60 med 1 oveni. Nu er vi. Nu er vi. Op for helvede, nej, jeg er nede. Jeg er lige så en nede med knivene, der var vel lige så fordrengt. Jeg stod lige ved siden af mig, og han var frosset, og du gav det gik hurtigt, mand. Det gik godt lige skrive bag ørerne. Hvad fanden skulle jeg være ved at reload, mand? Et eller andet skulle jeg gøre. Drastic measures, eller hvad hedder sådan noget. Ja, vi har reload. Den er nede. Den er næsten nede. Ja. Jeg hører en mere. Hvor fanden er den henne? Ja, yeah, det er en bird, der er jo. Nå, er vi nået af liv? Nej, vi er fuld liv. Okay, så lad os lige loot. Der er en bag os. En af de der, hvad hedder det, over ved, derovre. Har du nok af den, tror jeg? Nej, jeg har ikke noget her. Okay. Vi kan næste gang, så lad os lige få lootet. Det er ikke det vigtigste nu. Vi har revet alt skort af den, og det er liv, mand. Ja. De skal
skal huske at vise førstepladsen på det stream der, ikke? Der er nogen, der ser på det. Det er så ikke smart at slukke for det endnu. Ja. Jeg ved ikke, om det hjælper på lidt lag eller et eller andet. Nej, I lagger ikke. Og jeres connection, og jeg skal bruge hjælp op med mig her. Jeg har sat løserne i gang. Ja, jeg har videoet. Jeg røg ned. Ja. Jeg skal have en af de løserne. Ja, jeg er i gang. Hvordan er du her? Hvor er det? Ja, der er mig. Så? Det var kun det, de små der er tilbage. Ja, det er det også. Jeg er en bag os. Vent, han er røg der. Ja, jeg har set. Den er nede. Ja. Nej, mand. Jeg tror, han er oppe, er han, ikke? Nej, en er nede, og så jeg mener, at han er nede ham bag. Reinforcements available. Do you choose to leave now, or continue fighting? Nej, kom nu. Vi tager den til 70. Så er det det. Ej, jeg vil sætte dem ikke, Hvad? Ej, med energi, mand. Jeg døde også. Fuck! Hva? Jeg kan ikke se en skid, fordi jeg ligger egentlig med stinen. Nåååååh. Men vi får det på de andre runder. Bare rulle, drenge. Jeg mener, vi får det på de andre runder. Hvor vi har hoppet ud af 65. Okay, men det ved vi nu, at vi satte det benchmark. Eller det hvordan er det overledet? Det siger, at man kan godt bruge en ekstra mand, der kan lave noget DPS. Ja, vi mangler en mag op foran. Nej, vi mangler bare en Nova. Nova, den er udmærket. Vi fik ikke en krone eller noget for det. Nej. Nice. Gør vi det? Hvor er det henne? Lige derovre?